Aftenens hovedpersoner, de bor på Frederiksberg, de skal giftes 6. marts, og de er glade for instrumentvariable. Velkommen til Kender du typen? Velkommen til Frederiksberg nummer 1. Aftens første vært er ekspert, og du er uddannet på CBS, Cand.Merc. CBS. Undskyld, CBS, Cand.Merc, og du lever af at lave foredrag og skrive bøger. Seneste bog hedder TP og økonomi. Ja. Yes. Velkommen til. Og vores anden ekspert, Jens Bold fra Rødding. Du er uddannet Cand.Polit, og ekspert i at lave knivskarpe analyser af alt. Det er korrekt. Ja. Velkommen. Er I klar til endnu en omgang af Kender du typen? Ja. Værsgo og kom indenfor. Vi starter herinde i stuen. Ja, så står vi her. Det er den kvindelige hovedperson, der er kunstneren bag dette smukke maleri. Og hvad siger det dig om typen? Vi kan se det grønne hernede, symboliserer natur. Jeg kunne forestille mig, at hun er en meget, meget stor naturmenneske, som elsker at tage frihed ude i naturen, når hun bliver træt af byens larm. Måske ligefrem tager på telttur ofte. Ja. Det er ikke helt skudt ved siden af, kan jeg sige. Og der er også en klar falders hernede, som banker op. Ja, så kommer vi herud i køkkenet. Og hvad siger det om dem, der bor her, hvis jeg siger, at hovedpersonen, han spiser det her jævnligt? Så er det da nemt. Det er Sidney Lee, der bor her. Ingen problem. Nej, det er det ikke. Hvad siger det om typen, at man spiser sådan noget proteinpulver? Altså, så kunne det godt være Jarlen. Nej, det er det dog ikke. Og vi venter lige med at gætte til sidst. Okay, ja. Lad os gå med. Er det så Asbjørn Riis, der bor her? Nej, det er det ikke. Ja, nu er vi så kommet herind, og så der står så den mandlige hovedpersons værktøjskasse. Altså, hvad siger det dig? Nu sagde du middelklasse. Hvad siger det om en person, at han alligevel... Jamen, der er jo ingen tvivl om, der er jo status i det, ikke? Der er jo status i at kunne sætte en hylde op selv og vise vennerne, at det er sgu gjort. Det er jo enhver akademikers måde at drømme, ikke? Også når det ser sådan ud. Ja, altså det er jo måden, hvorpå at, man finder tilbage til sine indbildte rødder i arbejderklassen, ikke? Man føler, man gør noget med hænderne igen. Okay, ja. Så kommer vi så ind i deres walk-in closet. Og den kvindelige hovedperson... Ja. Så er det da helt tydeligt, at det må da være Charlotte Birkhoff. Nej, nu stopper du. Den kvindelige hovedperson, hun tager nogle gange rulleskøjterne i stedet for cyklen. Og det gør hun, fordi der ikke er nogen promillegrænse. Hvad siger det om hende? Så er mit bedste bud faktisk Pia Christmas Møller. Ja, nu står vi så ude på toilettet, og hvis du lige kigger ned i toilettet, hvem efterlader så toilettet sådan der? Det er sgu lækkert. Fy for... det er jo karrierekvinden, som har travlt om morgenen, og måske kommer lidt hurtigt ud af døren. Altså, hvor måske ikke helt klid nok. Nej, ja, okay. Og hvad, den luftfrisker, der står der, hvad siger det? Ja, den har hun heller ikke brugt i et stykke tid. Nej. Ja, så kan jeg så fortælle dig her, at der er en bunke af Gommens bomber. For eksempel er der en fra LA Bar der kl. 5. Interessant. Og der er så også en fra Nonstop. Jamen, så er jeg faktisk overhovedet ikke i tvivl mere. Så må det jo simpelthen være Troels Kløvedal. Nej, det er det så ikke. Nå. Men hvad siger det om en person, hvis han så... Her kan man se, der er flybilletter til Rom samme morgen, som den her LA Bar billet. Ja. Jamen, så er det jo Lars Larsen. Du har ikke tænkt på det noget før? Inden vi begynder at gætte igen, skal vi lige have det sidste hint. Det her, det er Gommens tøj til på her den 6. Hvad siger det om den? Jamen, det er jo, vi kan jo se, det er jo
Det er jo bukser her, hvor man kan lyne ned og del af, så de bliver til shorts. Ja. Yderst praktisk, men altså, der er jo ikke rigtig nogen samfundsgrupper, der går i sådan noget. Det passer jo ikke rigtig ind i den veltrænede mand, vi har set tidligere. Nej, Så det ved jeg ikke helt, hvad jeg skal sige. der er ikke nogen bud. Det er jeg faktisk meget uenig i. Og jeg er ret sikker på, at jeg har mit endelige bud. Jeg tror, det er Søren Ryge på baggrund af de bukser. Og det bliver mit endelige bud. Jeg vel, ja. Det er det så ikke. Har du nogen bud? Ja, altså, jeg har jo hele programmet igennem stille og roligt sporet mig ind på Line Baun Danielsen og Johnny Reimer. Men så vidt jeg er orienteret, så bor de ikke sammen. Og jeg kunne virkelig heller ikke forestille mig, at Johnny Reimer han ville gå i sådan nogle bukser her. Altså ikke engang på en søndag formiddag. Så ja, de er virkelig moderne. Så jeg tror, at mit endelige bud det bliver Christian og Jeanette Sinding Benson.